Jeg vil gerne synge en sang om en mand. Her står jeg ved aften på risten, mens jeg kigger på Vesterbro. Jeg nyder de flammende neonlys uden ophold fra 6 til 2. Jeg har det omtrent som de rige. Jeg er hver nat på restaurant. Så man kan jo godt nok sige, at jeg er sådan en slags gourmand. Jeg har med de ældre dele ej vrøvl som en anden grusier. Min mave kan tåle det hele og lidt til og meget mere. Jeg snapper fasanen i flugten efter bøffen min yndlingsret. Jeg får aldrig andet end lugten, men af den kan man også blive med. Når de derinde nedsvælger bourgogne og bordeaux, så bliver jeg beruset af lugten på Vesterbro. Jeg skal ikke møde i smoking, så jeg kan være lige glad. Jeg har aldrig ballade med tjeneren, hver gang jeg skal have lidt mad. For mig er der ingen, der pukker, drikkepengene sparer jeg. Og om så de derinde lukker, ja, så rager det ikke mig. Jeg har ingen små kontroverser om elskov, for jeg vil have fred. Jeg slæver i damer i nærser og hermelins pæse med. En slager jeg hører på risten, der er piger i Singapore. Jeg kender dog ej komponisten, men det kan han være lykkelig for. Men når så superi sejlister i øre kan I tro, ja, så vågner Jensen på risten på Vesterbro. I går fik vi lam i asparges, om det smagte det ikke ord. Et eventyr var også Ribbenstein, indirekte fra varme bord. Den ville have glædet Johansen, i november han skred gedul. Han mistede en dag lugte sansen, så han æbbede ud af sul. Jeg sad på hans leje på selve den aften, da feberen kom. Skønt han havde 47-11, ja, så lå han og fablede om de dejlige nætter på resten. Ja, sådan er jo livets gang. En skønne dag udløber fristen, og man synger sin sidste sang. Nu gad jeg vide om risten ved Himmeriges Kro. Her meget bedre end risten på Vesterbro.